fokuseret på uddannelse og anvendelsen af de her problemstillinger, altså til forledelse osv., så går vi over til mere en værktøj til at kunne debugge. Og første taler i det område, det er Ivan. Ja, goddag. Og det er selvfølgelig løgn, fordi det er sådan set ikke et værktøj til debugge med. Det er sådan set et værktøj til, inden man debugger. Så find fejlen, gør fejlen, finder dig. Og det her det er et af værktøjerne. Og det er så FlexiLint, som jeg vil prøve at omtale. Det er specifikt til C++, men der findes programmer til PHP og Visual Basic og Java og Erlang og Python osv. Men det vil vi lige for at se, hvad det er. Det her det er den korte agenda. Lige for at se, hvad er FlexiLint. Simple eksempler. Nogle advarsler, den vi kommer med. Undertrykkelse af advarsler, som er formodentlig den vigtigste feature, og lige lidt kortere opsummering. Og jeg har desværre kun 20 minutter, så vi kører videre. Så, hvad er FlexiLint? Det er et værktøj til at analysere C og C++-kode med. Ikke C# og ikke andre underlige ting, men kun C og C++, inklusiv diverse sprogudvidelser. Den vil finde primært mærkelige ting i programmer, hvor du kan komme og sige, det her det ser ikke helt normalt ud, og det her det gør man normalt ikke. Og hvis du gør det her, så har det her en sideeffekt. Den kan ikke finde alle fejl, overhovedet ikke, men den gør det forholdsvis godt. Den kan finde memory leaks, uinitialiseret data i visse tilfælde, buffer overflows, i hvert fald nogle af dem, død kode, noget af det, og meget mere. Lige for at få orienteret folk, fordi det er nok ikke alle, der har kendskab til, hvad forskellen mellem dynamisk og statisk analyse er, men de fleste kender nok til dynamisk analyse, og det er, at man kører programmet, og fordelen er, at man finder fejl, altså man kører programmet, det producerer ikke det korrekte output, eller det kort op, eller farven er forkert, så er det en fejl, der er ikke med i det. Men det betyder så, at programmet skal køres, og hvis der bare er en enkelt betingelse eller en lykke i programmet, så skal man også være sikker på, at man får kørt alle dele af programmet. Og det kræver så, at man har rigtig gode test cases, hvis man skal dække sit program fuldt ud. Så det er der ikke så mange, der har fuldt dækkende test case til at få fuld coverage af et program. Men det er dynamisk analyse, og lige for at huske på det, der bliver programmet kort om. Det er et godt test. Så er det altid en fejl. Der er flere, der kender noget om Valorant, og den vil blive præsenteret senere af Michael om to præsentationer. Der er nogen, der måske har hørt om Rational Purifier, nogen Parasoft Insurer, Intel Spectre og FragGuard osv. Det er bare så I ved om det. Dem vil jeg ikke tale om, det vil Michael måske. Statisk analyse er anderledes. Det kigger kun på kildekoden, og så ser vi på, den opfører sig lidt ligesom en lille pedantisk nybegynderprogrammør, så siger man, okay, det her, forstår jeg, hvad det her er? Hvad kunne der måske ske? Kommer jeg måske til at dividere med 0? Og kan jeg dermed afsløre ting, som en dynamisk, altså en faktisk kørsel af programmet ikke nødvendigvis vil ryge ind i? Men jeg kan sige, det her det er måske ikke så godt. Er du sikker på, at det er det her, du mener? I et eller andet mystisk tilfælde, så kunne det være, at den kom ud, og du lavede for eksempel gennemsnittet af 0 elementer. Det vil sige, at man får en division med 0 eller noget den der stil. Den vil så desværre også finde en masse ting, som ikke er fejl, hvor man så som menneske kan sige, at det her, det vil aldrig ske. Det er ikke noget problem. Og det er fordi, punkt 1, vi ikke låner computer på det punkt, og du nævner teoretisk funderet lytter, vil så tænke på, at der er lidt af det holdningsproblem, hvor man kan et program bevise korrekt udførsel af et program på samme niveau osv. Der er nogle teoretiske ting. Så i princippet kan det ikke lade sig gøre, det programmet gør, og det gør det heller ikke fuldt ud, men det rammer rimelig godt deroppe af. Der er altså statisk analyse, altså værktøjer. Nu er jeg kun lige sat til C og C++ primært. Der er nogle af værktøjerne, som også kan mere. Men ellers, husk, compiler warnings, det er også statisk analyse. Så der er selvfølgelig de rigtige mænd, som kører med alle compiler warnings står fra. De laver ikke fejl. Så er der de andre af os, som kører med et vist warning-niveau. I compiler warnings, så kan jeg komme og sige, det her det er måske ikke så godt, eller
og så videre der. Men man skal så være opmærksom på, at det som compiler-leverandørerne laver, det er, at de er interesseret i at understøtte det, at der er nogle platformer, de kan generere god kode, at de er fleksible, og de kan få nogle penge ind, og så videre der. Deres fokus er ikke at generere lette og gode og præcise fejlbeskeder og advarsel, desværre. Der er nogle compiler, der har fået nogle features ind, men det skal man grave efter. Men compiler, warning selvfølgelig, så er der gennem, de sælger Flexible Link, der er for YouTube People, Parasoft og så videre, og de har hver deres styrker og svagheder. Der er nogle af dem der, som så for eksempel kræver en separat server, så hvor man så kan stå og gå med 4 timer på ens kildekode, og så kan komme og sige, der er måske nogle fejl her. Der er nogle af dem, hvor man kan skrifte sig ud af det, hvor man kan sige, at okay, hvis man har en variabel, der starter med A, så skal jeg undersøge nogle klasser, om man det refererer på en eller anden måde der. Det kan man kode sig til. Der er nogen, som kan køre sikkerhedsanalyser. Der er nogen, der kan kigge efter såkaldt tainted data, altså det er vigtigt, hvis man får input ud fra en potentielt fjendtlig omgivelser. De har hver deres styrker og svagheder, og når man kigger efter det, så de fleste firmaer, der har et af de her værktøjer, har normalt mere end et af dem, fordi de dækker aldrig helt det samme. Men altså FlexLink, der er nogle ting. I har nok set konferenceprogrammer, så FlexLink er en statisk analyse, det er fantastisk. Så man har måske et program med fejl i, så køber FlexLink, og så er fejlen væk. Det er ikke det, der sker. Det er mere realistisk. Man har et program, man har sådan, ja okay, det her program er måske okay, så køber FlexLink, så sidder man, nå, så okay, det her skal jeg måske have kigget på. Ingen kunden finder frem til nogle ting. Og jeg kan godt kode. Jeg kan også kode slamkode til lejligheden, så det er jo. Man kan jo FlexLink på mange måder. Man kan, i princippet så burde man køre det inden man overhovedet laver en compiler se på koden. Det er der visse folk, der gør. Så pedantisk er jeg ikke. Men man kan også få, ja, til lykke her har vi library der med 50.000 kode i, der er nogle problemer uden hos kode, og så kan jeg godt finde på, at jeg skal ikke lige give en tur med FlexLink for at få ryddet de værste ud. Så de fejl, jeg skal sidde og grave efter, det er de mere interessante fejl. Så I kan jo lave et code review af det her. Det er et dejligt sangkode, jeg har selv skrevet det. Og så selvfølgelig til samme sjæle, I bør ikke se på det, I lige få 20 sekunder på at se på det. Nyde det eller ikke nyde det. Skal vi sige, at folk de har eller er blevet skræmt lidt, og selvfølgelig der er ingen, der giver jer et program via 15 linjer, så I har 20 sekunder til det, fordi så kan man typisk have flere minutter på det. Det man praktisk får, det er et eller andet stort library, hvor man så sidder. Kan man holde det her fokus? Kan man holde koncentrationen der, som jeg lige har haft i 20 sekunder, og 50.000 lille skole? Nej, det kan man ikke. Skal vi så se, hvad det fandt. Og det er så FlexLink, der nogenlunde fornuftigt konfigureret, så kan man sige, at okay, den første ting, der er altså et problem med den demensjeby. Den er ikke helt glad, fordi, ja, hvorfor er den ikke det? Den siger, at der er et eller andet med størrelsen, der er det galt. Men skal vi hoppe en tur tilbage og se, hvad det var? Ja. Så man kopierer over til TMP, det er så når man kopierer fra sig til TMP, så langt så godt. Man kopierer fra en X som en. Ja, så hvis man kører på en feature-speak-platform, så kopierer man fra noget, som vi initialiserer på de øverste 32 eller de nederste 32. Det er jo sådan set godt nok, at den lige fandt det. Hvad kunne man ellers finde hele rådende ting? Jo, det er selvfølgelig C++ specifikt, det er, at funktionen returnerer en reference, så må man altså ikke returnere. Det er syntaktisk og semantisk. Ja, syntaktisk korrekt, det kan kompilere semantikken, den er udefineret, at det returnerer en lokal variabel som en reference der, det må man ikke. Der kan FlexLink komme til, det er nok ikke det, du mener. Ja, så er der selvfølgelig også næste, der er godt til at sige, at okay, der stod faktisk ikke 1001, der stod 1000 som en norm. Og ja, det er faktisk skyld, men det sker også. Der er selvfølgelig, fordi det er et lille kedeligt eksempel, så kan man også finde, at der er et eller andet med lidt lokal variabel L, som det er tildelt værdi, og derefter ikke brugt. Måske skulle du kigge på det. Og når man presser i programmet, så kan du gå i gang med det, den kalder value tracking, hvor den analyserer, hvad er det egentlig, der foregår det her program. Kan vi ramme ind i nogle ting?
Og ganske rigtigt, så kan vi faktisk se, at når man kalder den såkaldte suspect function med dette funktionskald, så kan det være, at du faktisk dividerer med 0. Når man lige tilbage, gør man nu også det? Okay. Tredje argument, 0 i y, ja. Og det kan du spore, og den kan spore til en vis grad. Dens value tracking er ikke perfekt. Det skal vi lige opmærksom på, men det er stadigvæk bedre end ingenting. Så det kan faktisk se de der ting, at det her det er måske ikke så smart. Jeg er lige ligesom der. Ja, og den er også forholdsvis præcis med det. I det her eksempel der, ja, hvis man tager 7 og dividerer med 2, så ved hver humør, så er resultatet 3. Sådan der. Og det er der også, hvis det er heltalsdivision. I den sidste del, det er også en heltalsdivision, men Flexilent er klog nok til at se, jamen det her resultat putter du så over i noget, som kunne indeholde en dobbelt, det vil sige, er du sikker på, at du ved, hvad du gør? Så i den første der er det fuldt ud veldefineret, det andet er også fuldt ud det er veldefineret, men det andet, udregningen af Z2, det er nok ikke det, du mener. Så det små subtile fejl kan den normalt detekte. Andre ting i præcision, det er sådan mere med, hvad man normalt gør i C og C++. Det her eksempel, så kan man sige, x er ikke initialiseret, så kalder vi fug 1 ved adressen på x. Og så kan man sige, at det er en const pointer. Her skal vi nok lige komme og sige, at x ikke er initialiseret, og du er sikker på, at du ved, hvad du gør. Mens hvis det var for eksempel nogle af de andre tilfælde, så er det faktisk i orden. Og det er også klog nok til at se, at i de to sidste, hvor det er set, som ikke er initialiseret, så kan man først få 2. Det kan man så i et faktisk program sige, at det er nok en initialiseringsfunktion, og den anden det er en, der bruger den, men det er normalt. Så det holder man med. Man kan godt se, hvilken rækkefølge ting vi kan med, hvad der nok er normalt opførsel. Og ja, Flexilent kan generere rigtig mange beskeder. Sidst jeg talte det, var der over 900 forskellige ting, som den kan tjekke fra. Nogle af dem synes jeg fejl, skal det siges. Men man bliver overrasket over, hvor mange syntaksfejl faktisk er i operativsystemernes headerfiler. De findes altså. Så må GCC bare æde det råt og sige, at vi ved godt, hvad du mener, men det er faktisk en syntaksfejl. Vi kan også finde nogle fejl. Underlige ting, som man skal være opmærksom med C og C++, som selv trænede programmører glemmer en gang imellem. Det kan også kigge lidt på stil. Det er ikke noget til coding guidelines eller lignende. Men selvfølgelig, hvis Flexilent kommer dybt over noget, så skal man jo nok kigge på det. Den har også nogle specialitet med hensyn til embedded programmering. Her er et eller andet noget med, så kan det vise, det er noget med Motor Industry Software Reliability Association, hvor den så kan køre ting igennem, så man kan få certificeret sit program, så det kan komme ind i bilen. Og selvfølgelig, det er gammelt produkt, det er købt cirka 84, og det er så, når folk de har sagt, Flexilent ikke lige komme og sige det der, så normalt så kodede de det. Og så kommer den med over 900 forskellige fejl. Og det er lige nogle andre eksempler. Der er rigtig mange. Det her det er fra den såkaldte message file, hvor man har en fuld beskrivelse af warnings. Og det er normalt, når man kører Flexilent på sit program, så vil man bare komme og sige, warning 432, så specific argument to matter. Slut. Og så hvis man siger, det ser da ikke underligt ud, så kan man lige kigge på message-filen, hvad det ikke den mener. Og så er det, man siger, det her, det har jeg nok set en gang før. Og det her, det er jo egentlig det trivielle ting med, at man allokerer en buffer, der er for lille. Så den kan også køre noget pattern matching på det. Og den kommer normalt også med en beskrivelse af, okay, hvis du virkelig mener det her, hvad er det så, du bør gøre? Måske er den sidste faktisk klar. Der er andre ting. Også for trænet C++-programmører, noget med const pointer, eller er det faktisk en pointer til const, og hvad nu hvis det er en const pointer, eller hvis det er en pointer til en const, som indeholder en pointer const til noget, som ikke er const, det kan faktisk godt være hvad det giver selv, men taler om, at det er en const pointer. Ja, den kan spore de der ting. Og det korte lange er selvfølgelig, hvis vi giver en eller anden funktion, et argument, den med klasse x, man siger, det er en constant, den må du ikke røre ved, nej, det gør den ikke, men det kan den gøre indirekte. Så måske er det her en syntaksfejl, måske er det en designfejl. Og læsningsfejl, så lærer man normalt noget en gang imellem.
Der er også misser warnings, det er målet. Ja, det er det med bilindustrien. Der er specielle regler, hvis man skal have noget ind at styre motor og bremser og andre spændende ting. Bilindustrien. Og dem kan man så sidde og kigge på, og jeg synes, de er benegale, men der er 3 af deres 400 regler, som faktisk giver god mening. Og det er nogle, okay, hvis man bruger komma uden for forløber, det er et suspekt. Det er veldefineret, men suspekt. Hvis man har en lang lille kæde af if, else, så er det en god stil at have et afsluttende else. Om ikke bare en kommentar, jeg kan forklare, at jeg ved, hvad jeg gør. Og selvfølgelig også, hvis man har en switch, der switcher på en polsk værdi. Det er veldefineret. Det er bare normalt at gøre det. Så sådan nogle ting kan du finde. Og med FlexLint, så kan du komme med alle de her dejlige warnings. Problemet når man ikke får dem til at komme med warnings. Som eksempel, der så en kollega lige overtaget et større bibliotek der med cirka 17.000 linjes kode i, så for sjov skyld, så satte jeg lige op, så FlexLint kunne køre på det automatisk, og så sagde han, forresten, må du have den der fejlrapport? Den fylder lidt meget. Ja, den må komme med cirka 14.000 advarsler på 17.000 linjes kode. Og så måtte han jo lige i gang med. Det skal så siges, der er mange af dem, der var følgefejl eller nogle helt banale ting med, at for eksempel når man har C plus namespace, det vil brylpartiet start og brylpartiet slut, semikolon er forkert. Det sidste semikolon er teknisk set en syntaksfejl. Og ja, jeg har gravet C og C plus standarden gennem, det er faktisk en syntaksfejl. Det vi kommer med, så retter man de der ting, så falder advarselsmængden, og så tilpasser man lidt med warning, og den her warning gælder ikke i vores situation. Og så, jeg ved ikke, det var efter en dags tid, så var nede på omkring 4.000, og så kunne man godt se, at det pegede på, at der var nogle problemer i den kode, hvilket der også var. Men koden var alle skrevet nogenlunde pænt. Så med FlexLint, så kan man rigtig 10 stille vedrørende det. Man kan selvfølgelig, hvad siger du, 2 minutter? Okay? Godt. Man kan selvfølgelig blokere globalt. Fint. Symboltype, linjer og blok, hvor man altså bare ikke piller sit source, men putter det i en separat fil. Så den her, hvor man så går ind og siger, så kan jeg selvfølgelig huske, altså det er en eller anden sikkerhedsfunktion, der er share init, den kan aldrig fejle, så jeg gider altså ikke tjekke korrekturkoden, og det er helt normalt. Det er min præference. Andre vil nok sige, at man skal altid teste på returværdien, så skal de logisk set også teste returværdien fra printf. Måske gør man det, måske gør man det ikke. Og den kan også være forholdsvis præcis, og da jeg har 2 minutter, så hopper jeg lige videre til den næste, at den kan være meget, meget præcis. Så hvis man har en anden scope block tingestel til dem, der sidder boost, så kan man normalt komme og sige, at den her lokale variable, som er en lås, eller streng, den har man ikke brugt. Den bliver kun brugt af klassisk constructor, destructor. Men så kan man gå ind og sige, lige her i det her tilfælde, hvis du har denne boost block guard, uanset hvad det er, du putter ind i funktionen der, så skal du faktisk undertrykke den besked. Så siger den stille, og så efterhånden så kan man få bare et mængde af fejl, eller warnings ned til det, der faktisk er fejl. Og man kan også sætte noget med semantik, hvor man så, det her er fra en log-funktion, hvor man så kan sige, okay, hvis du beder om at logge 4 KB data, så bør der altså være 4 KB i den buffer, du giver. Det er cirka det, der var, så det ikke går over tid. Der er online testing tools til det. Det er ikke verdens fedeste side online der, men så kan man lave testing-sprogprogrammer, der uddrager manualen. Der er diskussionsforum, hvor der er underlige folk i, fra embedded miljøer, folk fra misrettede miljøer osv. Der er slides tilgængelige, og lige slut. Og lige lille note om, hvor er det, man bruger statisk analyse, hvor er det, folk de siger, at det er ikke nok en compiler, hvor man faktisk godt betale for et værktøj, der kan kigge på de der ting. Det er lige snart, man kan begynde at måle prisen på en fejl. Hvad var det sidste måned, da Toyota måtte tilbagekalde 800.000 biler? Det kan man godt sætte en pris på. Og så hvis der er nogen softwareleverandører, der siger, at de kan have 100.000 kroner for et eller andet værktøj, der måske kunne have forhindret den fejl, det er pengene værd. Hører man op. Men FlexLint ligger til i den absolut billigere ende. Og for hvad bruger det til Windows der, så er der omkring $300. Det er bare sådan, man ved det. Men det var det.